Velkommen til Gejl Vandrehjem. I den her uge, der har vi lejrskole med en masse små børn, som bare er mega søde og rare. Men jeg tænkte lige, at jeg har jo ikke vist pejsestuen, eller buffeten, eller spisesalen, så jeg tænkte lige, at jeg ville vise det. Så jeg vender lige kameraet om. Her, når man går ind, så kommer man ind til en mega hyggelig pejsestue, hvor der er lidt bord og stole, hvor man også skal sidde ved. Og derudover det, så går man hen til buffeten, hvor der plejer at blive serveret buffet her. Og der er lidt selvbetjening, hvor man også plejer at kunne købe noget sodavand, øl og vin. Men her, der plejer buffeten at være, og der er lidt rodet lige nu, så det må I undskylde. Og så har vi, hvor man kan få kaffe herover, og hvor man selv kan lave te, varme noget mad, hvis man selv har med noget. Og herinde, nu er der godt nok ikke lys, og som sagt, så har vi en lejrskole her lige nu. Så bordene er blevet dækket op til, hvordan lejrskolen vil sidde. Og så kan man jo være rigtig mange mennesker herinde. Så det er super dejligt. Det er virkelig dejligt at have sådan en masse skønne unger her på vandrehjemmet. Det giver altså lidt glæde og liv, og man kan fornemme dem lidt derude, at de står og leger. Men det er her, hvor vi sidder og spiser, og der bliver afholdt arrangementer med spisning og kaffe og kage.